Hej og velkommen til Trapholt Zoom In. Vi skal i dag være i Arne Jacobsen udstillingen, og vi skal besøge ikke mindre end Rødovre Rådhus, hvor Britt Jensen, der er borgmester, vil vise os rundt. Og det vi skal, det er, vi skal inden det alle sammen lige hoppe ind og sætte video på, fordi det er, vi benytter Zoom, fordi det er så hyggeligt, at man kan se, at der er andre, der også er med. Så hvis I har mod på det, så sæt et kamera på, så vi også lige kan se, at vi er sammen med andre folk, selvom vi er hver for sig. Det er vi jo efterhånden snart trætte af at sige. Men sådan er virkeligheden jo stadigvæk. Men anledningen til, at vi skal besøge Rødovre Rådhus, det er jo, at vi på Trapholt har en udstilling med Arne Jacobsen. Og den udstilling åbnede vi sidste år i september. Og den udstilling har vi netop fået mulighed for at forlænge, sådan så, at den varer helt over sommerferien. Og midt i udstillingen, der har vi et maleri af Preben Hornung. Og det maleri, det spiller en hovedrolle i dagens besøg i Rødovre. Det er en lille skitse, og der vil I senere komme til at se det i fuld format. Mange, meget, meget stort. Fordi det, vi skal til, det er, at vi skal til Arne Jacobsen land. Vi skal til Rødovre, et sted, hvor Arne Jacobsen, han lavede byplan, han lavede offentlige, han lavede boliger, han lavede bibliotek. Her har vi en model af biblioteket. Og ikke mindst, så lavede han også en skole, Nyhærskolen, men ikke mindst, så lavede han også det fantastiske Rådhus. Og med os har vi, som jeg sagde indledningsvis, Britt Jensen. Hej, Britt. Velkommen til. Og Britt, du har jo stillet dig foran biblioteket, og nu skal du høre, Britt. Jeg vil indimellem, der vil jeg ikke sige så meget, fordi når jeg siger noget, så tager jeg nemlig billedet. Så jeg vil bare sige, du står foran biblioteket, ikke foran rådhuset. Kan du lige fortælle lidt om det? Ja, det kan jeg godt. Ja, men altså velkommen til. Jeg er gået udenfor, fordi det er jo rigtigt, som du siger, at det er jo Arne Jacobsen-land, vi står i. Og jeg har valgt at stille mig sådan set på den akse, som der er lige omkring rådhuset. Dels for Karlsru, boligbebyggelsen, der ligger på den anden side af rådhuset, vest for, og så har jeg rådhuset, og så har jeg biblioteket, som Arne Jacobsen også har lavet, og så på den anden side af biblioteket, der har jeg det der, den bebyggelse, der hedder ved rådhuset. Og det er simpelthen en akse, som der er lavet, og som han har lavet, og derfor kalder vi den sådan set Arne Jacobsens akse. Så det er den ene af de ting, jeg synes var rigtig, rigtig vigtige at vise jer uden for rådhuset. Og man kan sige, Britt, altså bare lige fordi, det vil sige, der er en direkte akse fra kulturen, altså biblioteket, over til rådhuset. Det er simpelthen bare best friends i Rødovre. Det er det. Og det er centrum af Arne Jacobsen-land, når vi sådan flyver rigtig højt op i forhold til lige præcis det her område. Så det er fuldkommen rigtigt. Og det, som vi også godt kunne tænke mig at vise jer på rådhuset og ved rådhuspladsen her, det er vores rådhusplads, som jeg også synes er rigtig, rigtig flot, og som jeg synes har en rigtig spændende historie, som jeg synes, I skal have med. Det er nemlig sådan, da Arne Jacobsen tilbage i 50'erne tegnede rådhuset, der lavede han også ikke bare en, men faktisk mange skitser, forlyder det, af vores rådhusplads, eller den rådhusplads, som han får. Den blev ikke lavet på det tidspunkt. Den er først blevet lavet tilbage i 2001, da vi havde 100-årsjubilæum i Rødovre. Der besluttede vi os for i kommunalbestyrelsen, at der skulle vi gøre noget særligt, og vi ville gøre noget særligt ved Rådhuspladsen. Så der fik vi Svend Ingvar Andersen til, på baggrund af faktisk Arne Jacobsens skitser, og en helt bestemt akvarel, hvor der var vand på, til at tegne Rådhuspladsen for os, som vi forestillede os, at Arne Jacobsen ville have ment, den skulle se ud. Så det er faktisk det, baggrunden, så jeg synes, vi lige skulle starte herude ved, på Rådhuspladsen. Og faktisk jo også, måske lige nævne, nu er det selvfølgelig det tidlige forår, men træerne springer ud på et eller andet tidspunkt. Arne Jacobsen havde også tegnet de her firkantede træer, som vi kender inden for Nationalmuseet. Britt, jeg skal lige spørge, om du kan være lidt tættere på din fotograf, fordi at du falder lidt ud. Hvis I kan være lidt tættere sammen, det er super godt. Og jeg skal lige kommentere på det med haven, fordi at Arne Jacobsen var jo passioneret optaget af have, og de har sådan, han lavede jo ikke haver, som vi jo vant til, altså sådan engelske landskabshaver. Det er jo sådan noget meget modelleret, organiseret have. Ikke? Han var berømt for hans egen bolig, der havde ligesom mimet husplanen ud, og det var så det, der var planen for hans have. Ikke? Og hos jer, der er det også
Altså, det er jo ikke en engelsk landskabshave, vi har talt om her. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Altså, faktisk er det nogle år tilbage, at vi begyndte for alvor at interessere os for Rådhuspladsen. Og der var de træer, der faktisk stod der, de var blevet alt for store. Så vi fik i forbindelse med Rødovre Centrums jubilæum, der fik vi en gave fra centret, hvor vi kunne fælde de gamle træer og plante nogle nye, med henblik på, at vi faktisk kan lave den trækonstruktion, som Arne Jacobsen havde forestillet sig. Det er de der firkantede træer, som nogen måske kender inden fra Nationalmuseet. Så det er faktisk det, der er meningen, at træerne skal beskæres til, når der er gået noget tid. Det er ikke nu, men de bliver gjort klar til det. Så det synes jeg også hører med i den fantastiske historie, jeg synes det er, omkring vores skønne rådhus og rådhusplads og hele den her aktie. Og jeg skal lige bede dig om at være lidt tættere på din fotograf, fordi hvis to meter er jo det, vi må, men så er vi lige helt sikre på, at vi hører alt det, du siger. Ja. Og du står jo nu, lige før der så vi det flotte facade på biblioteket, men nu står du foran jeres rådhus, og det har jo et fantastisk facade. Og han var inspireret af noget fra USA og forskellige... Altså, det er rigtigt. Det er rigtigt. Arne Jacobsen var inspireret fra USA. Faktisk General Motors... hovedsæde i Detroit har inspireret ham helt præcis til den her bygning, som er vores rådhus. Og han havde også en metode, der handlede om certain wall, tror jeg den hed, som handlede om den måde, de havde konstrueret bygningen på. Så det er rigtigt. Inspirationen til Arne Jacobsen var kommet fra USA. Der er også en anden lille sjov historie i forhold til rådhuset her. Det er, at da DAB byggede i sin tid, byggede Karlsruhe på den anden side her, der anbefalede de faktisk, direktøren anbefalede til Gustav Jensen, der var borgmester dengang, anbefalede Arne Jacobsen til ham, og det var faktisk grunden til, at Arne Jacobsen blev den, der begyndte at tegne rådhuset. Og rådhuset her anser man for at være en af Arne Jacobsens, om end ikke hovedværket hos Arne Jacobsen, så det er jo det er jo både en ret vigtig bygning, det er en meget historisk bygning, og det er en utrolig vigtig del af vores historie her i Rødovre. Og vi står, som du også sætter ind på, og nu er du et par gange nævnt Karlsruhe. Vi bliver nødt til lige at se, hvad Karlsruhe er for noget. Fordi jeg har lige taget et billede op, der er på skærmen, så vores seere kan se, at der er sådan et flot højhusbyggeri. Kan du ikke lige fortælle os, hvad Karlsruhe egentlig var for en vision? Ja, men visionen med Karlsruhe, og der var mange, men en af dem var at lave et byggeri, hvor der også var anledning til at have forskellige kollektive ting, og derfor var det sådan et kollektiv, man talte om i starten, og jeg ved, at de både havde folkekøkken og forskellige ting derovre, hvor udgangspunktet var, at der skulle være fælles aktiviteter, og man skulle være fælles om en masse ting. Så det var meget vigtigt på det tidspunkt, da Karlsruhe blev bygget. Jeg har selv boet derovre, jeg kender rigtig mange mennesker, som bor derovre, har boet derovre, som også nogen, der lever i dag, som fortalte om nogle af de der fælles aktiviteter med fællesspisning og fælles arrangementer derovre, som man havde dengang. Så det er også en vigtig del af vores historie med Karlsruhe, og en vigtig bygning. Og det var også sådan, at det er jo langhuset, som vi kalder det i Rødovre, som du har sat på skærmen her. Og bagved ligger der en lang, lang, lang række rækkehuse. Og meningen var dengang, det fortæller historien i hvert fald, at de der skulle bygges flere af de her lange huse, men folk blev så glade for rækkehuse, at det faktisk endte med at blive, som det var med langhuse og rækkehuse. Så det er jo en anden del af vores historie. Så det, I kalder for Arne Jacobsen-aksen, det er simpelthen en akse fra Karlsruhe over Rådhuset og til biblioteket. Jeg har et billede her af, hvordan Karlsruhe ser ud i dag. Ja, det står der det jo rigtigt. Stadigvæk. Og med, ja, det gør det. Et dejligt sted. Faktisk et fremragende sted. Og virkelig dejligt grønt miljø og alt muligt at have taget hånd om derovre. Det er et skønt sted. Og nu kommer vi så tilbage til vores fantastiske glasfacade her. Ja, skal vi gå ind for rådhuset? Jamen lige inden vi går ind, så synes jeg lige, du skal fortælle lidt om det her med de her vinduer og stålkonstruktionen. Det var så spændende, du fortalte mig det i går. Ja, det er rigtigt. Altså, han har jo lavet, bygningen er lavet på en stålkonstruktion, som skulle være ret berømt og ret særlig. Og sådan som jeg forstår det, så er det lavet inden, altså stålkonstruktionen er inde i bygningen, og så er vinduerne bygget op, så de faktisk er selvbærende og ligesom hænger ned fra toppen af konstruktionen. Da jeg talte med en af vores arkitekter om det, fortalte hun, at det var meget, meget særligt den måde, at lige præcis vinduerne var lavet på. Så ja, jeg kan også måske sige, at vi på et tidspunkt
har fået renoveret i den her stålkonstruktion, og vi har fået renoveret vinduerne. Og den, det stål, der er omkring vinduerne, det var en, det er tilbage i midt nullerne, vi fik gjort det, altså efter vi havde fået lavet Rådhuspladsen. Så det er også noget af det, vi har taget hånd om i nyere tid, vil jeg sige. Det, der måske også er lidt spændende ved det her rådhus, det er, at da det blev bygget, der kostede det 4 millioner. Det var selvfølgelig rigtig mange penge dengang, men det var også en bygning og et budget, som måske var en udfordring dengang. Og i hvert fald var det sådan, at der var planlagt en etage mere på rådhuset, så den faktisk var 4 etager og en kælder. Men det blev der ikke råd til, så derfor blev den på 3 etager, altså stuen, første, anden sal og så kælderen. Men når vi kommer ind, vil jeg vise jer, at der faktisk er gjort klar i elevatoren til den tredje sal. Så der fik man altså ikke, historien siger, at man ikke fik besked til dem, der lavede elevatoren. Så man fik ikke ændret det, så der kun var knapper til anden etage. Men den er faktisk gjort klar til, at man kunne sætte en etage på. Nu er rådhuset jo fredet. Det blev det i 94. Og sådan som jeg kender fredningsmyndigheden, så ville aldrig få lov til at sætte den etage på nu. Men det er det, der er historien, og det er det, der var udgangspunktet dengang. Så og det vil I også se, når vi kommer ind, at Arne Jacobsen var, tror jeg, udfordret på at få enderne økonomisk til at hænge sammen, men var enormt. Skal vi prøve at gå indenfor, mens vi snakker? Ja, det var skal vi. Det var meget, jeg synes, det var ret inspirerende, den måde, som han har løst nogle af de udfordringer på. Og jeg synes faktisk også, at han har været enormt fremsynet i måden, han har tænkt det her byggeri, fordi det er lavet som det, der hedder et modelbyggeri, som man simpelthen kan flytte rundt på væggene fleksibelt, og når vi kommer ind, vil jeg vise jer, hvordan man kan simpelthen meter for meter se, at kontorerne kan blive bygget op og taget ned. Og vi har simpelthen skillevæggene stået, så vi er klar til, at når der er ændringer på rådhuset, så kan vi simpelthen bygge væggene op af de samme vægge, som Arne Jacobsen i sin tid tænkte, de skulle være. Så det synes jeg var lidt spændende omkring den måde, han har bygget det på. Og egentlig meget fremsynende, synes jeg. På det tidspunkt, det er jo 65 år siden, at det her det er foregået. Og det, der møder en, når man kommer ind, det er den her smukke trappe. Nu talte jeg, mens billedet var på. Kan vi få billedet tilbage, hvor jeg ikke siger noget? Ja. Det er faktisk noget af det allermest karakteristiske ved vores rådhus. Det er trappen, og faktisk er historien, at arkitekter og arkitektstuderende interesserede i arkitektur rejser verden rundt for at komme hertil og lige præcis se den her trappe. Det er også en hængende trappe, hedder det, og den er også selvbærende. Og man kan se sådan 3 røde stålrør. Det er faktisk det der bærer trappen. Og det er sådan gennemgående hele vejen op fra og ned. Men det tager jo simpelthen, den trappe, den sætter sig jo på rummet, tager rummet på en virkelig, synes jeg, flot måde. Så det er en meget berømt trappe. Jeg kan måske fortælle en anekdote fra 2001, da vi havde bygget. Vores byjubilæum, der havde vi inviteret regentparret, og dronningen havde specifikt bedt om at få lov at se rådhuset, Heropmuseet og Rødovre Kirke. Men her på rådhuset havde dronningen bedt om virkelig at se trappen og Hornung-maleriet, som vi kommer ind til senere i udsendelsen. Og der havde vi faktisk lavet det sådan, at der stod et kor ned ad trappen og sang for regentparret, da de kom ind. Under baldakinen her, og så stod de simpelthen her og sang skøn sang, smukt, smukt, smukt. Og det var meget mindeværdig dag, da de var på besøg. Så det kunne trappen faktisk også bruges, det positivt. Skal du tage os med en tur op ad trappen måske? Ja, men har I ikke lige lyst til at se elevatoren også? Den har jeg nemlig lyst til at vise jer. Jo, selvfølgelig. Det er klap. Ja. Så jeg åbner bare her, så kan man faktisk lige se, at der er den der tredje etage, eller tredje sal, men man kan jo altså så ikke komme ud. Kan du fortælle os, hvad der skulle have været på tredje sal, som I så måtte undvære? Altså, i virkeligheden, så var det jo det samme kontorbyggeri og kontorer på samme måde som her. Og i dag er det jo sådan, at allerede tidligt blev det jo, der blev det jo for lille til medarbejderne, så vi bor, der er 170 medarbejdere i dag, men vi har jo både vores tekniske forvaltning, og vi har vores social- og sundhedsforvaltning liggende udenfor, og det er jo 2 store forvaltninger, så det var jo nogle af dem, som vi mangler på rådhuset,
i dag. Så det var jo noget af det, der var tænkt, at der skulle være plads til alle, og det også skulle være fremtidssikret til, at der var plads til alle. Ja, nu vil vi komme op. Det må man sige, det er meget, meget moderne tænkning at tænke, altså de her moduler og kunne sætte vægge op og så videre. Det var også noget, det vi måske kan se bagved dig, de her moduler. Ja, det er det helt bestemt. Jeg vil tage jer med ind på kontoret herinde, på mit kontor, og fortælle lidt om det. Britta, mens vi går ind, kan du fortælle, har I lavet meget om siden igennem tiderne? Nej, altså faktisk var det sådan, at Arne Jacobsen jo sådan set også tonede, lavede farvekoderne og toningen på de farver, væggen skulle have. Man kan sige, at meningen var jo nok, at der skulle have været normalt formentlig træpaneler på væggene, men igen var der ikke rigtigt budgettet ikke til det, så derfor fandt Arne Jacobsen igen løsninger på, hvad man kunne gøre. Og noget af det var for eksempel at male væggene på den her måde, og det er ret, altså vi synes jo, det har været ret fremsynet, fordi det gør jo, at man kan bygge væggene op og ned, som vi kan, når der er ændringer på rådhuset, og samtidig så har den der meget specielle grønne tone, som man kan se, det kan jeg vise jer, når vi kommer herind, fordi så vil man rigtig kunne se det, hvis man tager et vist stykke papir ved siden af. Det håber jeg, man kan. Vi kan i hvert fald se det. Men jeg vil byde jer indenfor på mit kontor, og det kontor, der var tænkt som borgmesterkontor dengang. Og jeg tænker, vi skulle starte måske herinde, fordi der har vi, synes jeg, nogle rigtig, rigtig flotte trævægge eller træpaneler. Det er faktisk palisander, som måske var det, man typisk så, når Arne Jacobsen tegnede noget, så var det sådan noget som det her, der var. Og det er der altså kun ganske få steder på Rådhuset, blandt andet her i mødelokalet på Rådhuskontoret. Det var der også inden på den anden side, hvor jeg så har selve mit kontor. Men det er altså blevet taget ned. Jeg har fået fortalt, at det er blevet taget ned for en hel del år siden. Jeg har også fået fortalt, at der vist nok var en håndvask dengang. Så igen jo ekstremt fremsynet. Jeg kunne godt tænke mig at vise jer, hvad der er herinde bagved. De første gange, hvor jeg så det, der troede jeg, det var kommunekassen, og det ligger mange år tilbage, men det viser sig faktisk, at Arne Jacobsen, og det er det originale køleskab, han simpelthen havde lavet et køleskab her i mødelokalet, som jo naturligt alle har brug for, plads til vand og cola, som jeg har her, ikke? Så det er altså simpelthen det originale for den gang. Og Britt, det er jo lidt sjovt, for vi har lige været i, nu kan man ikke sige noget, fordi jeg siger noget, så vi skal lige panorere over bagefter, men det er jo sådan nogle skabsarrangement, det ligner jo næsten også altså interiøret lidt fra Aarhus Rådhus, hvor væg og dør og interiør, det går i ét. Ja, det er rigtigt. Det tænkte jeg faktisk godt, da jeg så udsendelsen fra Aarhus. Ja, det har du ret i. Det ligner det. Og, altså, det er måske, altså, når man kigger på de byggerier, Arne Jacobsen har lavet, så er der jo den der lige streg og enkelhed over det. Og på en eller anden måde, jeg har det i hvert fald sådan, at når jeg ser en bygning, som jeg måske ikke ved af Arne Jacobsen, så kan jeg godt sige til dem, jeg går sammen med, det ligner Arne Jacobsen. Så der er sådan meget genkendelighed ved det, og det synes jeg også, der er ved de her træpaneler, at der er den der genkendelighed, næsten signaturagtig måde, han har lavet tingene på, som egentlig jo er fantastisk. Du viste mig også et lille raffinement med døren. Ja, det synes jeg også er lidt sjovt. Det her er jo mødelokalen. Og her der er faktisk lavet dobbeltdør. Så for at komme ind i mødelokalet, skal man faktisk igennem to døre. Og det, jeg synes, der er utroligt igen fremsynet, det er jo, at herinde, blandt andet er det jo her, økonomiudvalget holder møder, og det er jo også her, jeg holder møder. Når man må det, og vi er på den anden side af corona, så er det jo herinde, jeg holder møder. Og så er der jo simpelthen tænkt på, at man ikke skal kunne høre noget, hvad der foregår i det her mødelokale, så derfor er der jo dobbeltdør. Det synes jeg jo er super, super smart, og det virker rent faktisk. Det har jeg ved flere lejligheder kunne se, at man kan simpelthen dårligt høre, hvis der bliver banket på. Der er en skarp seer, der har set, der allerede har øjnet, at der er noget lidt venagtigt ved de der sådan møbler. Og så spørger vedkommende, er møblerne interiøret tegnet af vener? Og så der er to spørgsmål i det. Det ene er, hvad indrettede han egentlig oprindeligt rådhuset med?
Og det er en historie, og det andet er, at de her møbler jo er noget, der er kommet til senere, og er ja, ikke lavet af miner. Nej, det er de ikke. Det er rigtigt. Hvis jeg lige tager det første spørgsmål, så igen var mange af de steder, det så jo blandt andet i Aarhus, der var designet en lang række møbler. Det har han ikke gjort her. Der har han peget på forskellige møbler fra hans møbelserie, og det er primært den serie, der hedder Syveren, som der er peget på her på Rådhuset. Når vi kommer ned i kommunalbestyrelsens mødesal, der er et flot, kæmpestort, flot, synes jeg, mødebord, rundt mødebord, som han har designet direkte til os. Men ellers så er det møbler fra hans serie, som han har peget på, og det er det, der er på Rådhuset i dag. Det, man kan sige, lige præcis... Og det fortæller, Britt, passer også lidt ind i 50'erne, hvor han jo laver sine skaldmøbler. Og det er også det, vi viser i udstillingen. Jeg kan lige prøve at vise her, der har vi nemlig en hel del af hans skaldmøbler, viser vi også her, som en del af udstillingen det er lige fra Rødovre. Og det tæller jo også ind i, at vi er i 50'erne, hvor vi skal industrialisere, vi skal lave vi skal arbejde smartere, vi skal have kunne masseproducere kvalitetsmøbler. Og så det passer både ind i økonomien til Rødovre Rådhus, men også til, hvad skal man sige, det mindset, det mere industrielle mindset, som Arne Jacobsen begiver sig ind på her i 50'erne, som jo er hans virkelig, virkelig storhedstid. Det er fuldkommen rigtigt. Konkret i forhold til de her møbler, de kom ind på det tidspunkt, hvor min forgænger Erik Nielsen blev borgmester tilbage i 94. Og de har så stor historisk værdi, synes jeg, både for Rødovre, men også for mig, at det har været ret vigtigt for mig at bevare dem. Også noget af det møblement, som Erik havde på sit kontor. Fordi vi havde fulgt os ad helt tilbage der fra 94, da han blev borgmester, blev jeg valgt ind i kommunalbestyrelsen. Og det er sådan en dejlig måde, synes jeg, at slutte ringen på, at kunne fastholde de møbler, som har været så stor del af Eriks historie, og faktisk også af min egen historie. Så det har været vigtigt for mig at bevare dem, så længe de kan. De bliver spændt den gang hver andet år, og jeg ved, de fortæller mig fra Rådhuset, at de kan nok spændes nogle år endnu, men de har levet i hvert fald i de der 25 år, de har levet rigtig godt. Så, men det er, og til dem, der spørger, hvem der har tegnet det, det ved I ikke, og jeg kan ikke se det på afstand. Vi talte om det i går, og vi var sådan lidt, og jeg kan ikke på afstand aflæse en møbeldesigner, desværre. Det kan vi desværre ikke sige. Ja, nej. Men du har også noget kunst på væggene. Det har jeg. Jeg har hæv på væggen, som er meget, meget venligt udlånt af vores hævmuseum. Og de har fået lov at lave sådan en udstilling, som egentlig er, hvad skal man sige, den er midlertidig, men nok meget, meget fast, fordi altså, jeg er jo blevet enormt glad for den, og jeg synes, den på en eller anden måde forener Rødovres historie, fordi Heop jo havde sit galleri og sit kunstværk, stedet, hvor han lavede sin kunst nede på Kamstrupvej i Rødovre, og derfor synes jeg, at jeg bor midt i hjertet af Rødovre ved både at bo i den her fantastiske bygning, og samtidig have Heop på væggen, som jo er en del af vores meget vigtige del af vores historie. Og jeg er glad for, at vores museum har sammensat en udstilling, som jeg kan få lov at have på væggen her, som jo i den grad signalerer noget om Rødovres historie også. Så det er, jeg har sådan en følelse af, at jeg sidder i hjertet af noget af det allervigtigste for vores historie i Rødovre. Og det synes jeg, det kan jeg faktisk meget godt lide. Og jeg har et rigtig, rigtig godt Heop museum i Rødovre, som det er værd at besøge. Så når man skal på tur til Rødovre og se Karlsbro, man skal se biblioteket og rådhuset, så skal man også lige forbi Heop museet selvfølgelig. Det er nemlig rigtigt. Og jeg ved ikke, nu vi er ved kontoret her, kunne jeg så godt tænke mig lige at vise jer de der fleksible vægge, som han har lavet, hvis I vil se dem. Meget gerne. Fordi det, der er her, det er jo simpelthen radiatoren. Og det, man kan se, det er, at der simpelthen er gjort plads til, altså for hver meter, der er sat sådan en sektion ind. Og det er faktisk meningen, at man kan tage sådan en sektion ud, og så kan man simpelthen sætte væggene op, montere væggene. Og det er også derfor, at der er så mange, man kan dreje på at tænde for radiatoren. For normalt er der jo ikke bare på det her lille kontor, der er
Der er 6 armaturer, man kan dreje på til radiatoren. Men det er simpelthen, fordi man kunne lave det hele om til enkeltkontor, og så kan man jo bruge kontakterne på hvert kontor. Og det må jeg sige, det synes jeg virkelig er, altså, jeg synes virkelig, det er genialt, ikke? Og noget som, altså tænk engang, det er 65 år siden, de her tanker og ting, og det er stadigvæk enormt brugbart. Og det er jævnligt, vi på rådhuset skifter væggene eller flytter rundt, og på den måde kan genbruge væggene og montere dem på en fix og en smart måde. Det synes jeg faktisk er fremsynet. Ja, det er godt nok meget fremsynet. Ja. Du har lovet os også at vise os byrådssalen. Ja, det har jeg. Skal vi bevæge os derned af? Skal vi gå derned? Ja, det skal vi. Og på vejen, så er der jo de her lange gange, som jo er Arne Jacobs jo kendt for. Ja, det er der. Og jeg kunne faktisk godt tænke mig, hvis vi lige kiggede ind på den anden side her på rådhuset, der kan vi faktisk godt få en fornemmelse af det, han havde tænkt, da han lavede byggeriet her. Fordi han konstruerede og lavede konstruktionen lige, som jeg har fået det fortalt. Og der, nu lukker jeg lige døren op, så vi kan se. Der kan I se, når man kigger ind her, så på den ene side, altså den der østvendte side, der er vinduer op for oven, og på den vestvendte side, der er ikke nogen vinduer. Og det han havde tænkt her, det var, at på den vestvendte side, der er alle installationerne, altså ledninger af forskellige art, inden bagved her. Og herover der har han så tænkt, der skulle komme dagslys ind, og lys ind på gangene, når solen ellers skinnede. Og lige nu er der jo så patienter, vi jo lukket ned på grund af corona, så derfor er der jo ikke nogen patienter, der er taget op. Men hvis når de er taget op, og lyset kommer ind, så kan man faktisk se ind på gangen, og så kommer der en naturlig lys ind her. Og det han så gjorde, det var, at han tonede faktisk den her vestvendte væg her, den tonede han faktisk lidt mørkere end den østvendte. Sådan så når lyset kom ind, og man stod og kiggede, så var farven udlignet, så der ikke var den der forskel på mørk og lys. Så det havde han altså også, tænkt i. Og faktisk har jeg fået at vide fra en af vores arkitekter, som fortalte, at dem, der malede rådhuset første gang, altså væggene første gang, de stod faktisk på gangene her og blandede malingen. Så da de startede i den ene ende, og når de sluttede i den anden ende, så var der altså lidt forskel på nuancerne hele vejen ned. Men det var en del af den charme, der er ved sådan et, han har sagt, byggeri som det her. Så det var lidt om historien her på gangene. Så tænker jeg, at I godt vil være ned og se vores kommunalbestyrelsesal. Og I kan også se trappen her, hvor lyset jo flot falder ind. Altså jeg synes jo, det er at jeg kan godt forstå, at man kommer rejsende fra nær og fjern for at se på den her trappe. Ja, og om nogle uger, der skal vi i Nationalbanken, og hvor vi også har en trappe, der er meget berømt. Så det bliver efter påske, hvor vi har en tur rundt inde i selveste Nationalbanken. Så der er jo virkelig de her ikoniske byggerier af Arne Jacobsen. Ja, for så. Det er et meget eksklusivt gulv, I har, synes jeg nok. Ja, det er marmor fra Norge, faktisk. Så ja. Og jo igen kan man jo godt, altså det har jeg i hvert fald altid tænkt, når jeg har gået her, at man kan godt, altså jeg synes, det er sådan meget gennemført Arne Jacobsen-stil med de der lige linjer, selv ned i gulvet og hele vejen ud til måden fliserne ligger på ude på rådhuspladsen. Altså, jeg synes virkelig det. Ja, altså, igen, som jeg sagde før, at jeg har det sådan, når jeg kigger på en bygning eller på sådan noget som det her, så kan jeg med det samme sige, wow, det er Arne Jacobsen. Mens vi går ned til byrådssalen, så kunne jeg da godt være nysgerrig, mens vi går derned af og høre om, altså, hvad med dig selv, hvordan påvirker det dig at arbejde i sådan et rum? Vi kan høre det bare, mens vi går derned af. Jamen, jeg synes, det er, altså, jeg synes, det er privilegeret at få lov til at arbejde i sådan en fantastisk bygning, som den her. Jeg synes, det er jo en del af vores historie, det har stor betydning for vores historie i Rødovre, så derfor synes jeg, det er utroligt privilegeret at få lov til det. Og jeg har det som sagt, at jeg bor et sted, hvor hjertet virkelig fylder meget for Rødovre. Det er vores rødder, og det, der har været med til at grundlægge os, som har betydning, og det kan jeg godt lide.
Og nu fik jeg da lige til at fortælle om det, men vi, lige ude i gangen, der kunne vi jo se, og nu taler jeg så derfor, så skal vi lige tilbage til kameraet om et øjeblik. Der er orkideer og en glasgang. Altså, der, det høje, den høje bygning er administrationen, og så var der noget med, der er en glasgang over til byrådssalen, ja, hvor der er orkideer. Det er der. Ja, det er der. Og det, altså, der er sådan nogle blomsterkummer, som Arne Jacobsen også har tænkt, der skulle være med, med orkideer. Og på samme måde er der i nogle af vores mødelokaler, og det er der også ude inde i, i kommunalbestyrelsesalen, der har, har han lavet det på, på den her måde. Og det giver jo, altså, jeg får sådan en, altså jeg bliver sådan glad, når jeg går forbi, fordi der sker bare noget, når man får, han har sagt, planter og blomster så massivt ind, som vi gør her. Jeg synes virkelig, det er, det er flot. Jeg har det næsten som om, at jeg går i sådan en blomsterhave, og går nærmest på en mark. Det synes jeg, det synes jeg faktisk er ret fedt. Og i forhold til rødder, må man jo bare sige, der her der lå jo marker i gamle dage, ikke? Så ja, det er sådan en fed fornemmelse, jeg synes, man får, når man går her. Det gør jeg i hvert fald. Men det kan selvfølgelig godt være det, fordi jeg har kommet her så mange, mange år. Det er jo nærmest en stor del af mit liv at gå på de her gulve og gå på den her gang. Den har jeg jo nærmest været med til at snide op, kan man sige, ikke? Så det, jeg synes, at hvis jeg sådan skal sige en lille smule mere om, hvad for et billede jeg får i forhold til det her, så hvis man egentlig hejste, hvis man bare forestillede sig, at man lige sådan hejste kommunalbestyrelsessalen op og administrationsbygningen, så synes jeg igen, han har været nogen fremsynet. Den refleksion, jeg altid har fået, det er, at på en meget fin vis har han fået beskrevet fuldstændig enkelt, hvordan det politiske systems samspil er med administrationen, altså administrationen, arbejder i dagligdagen, kommunalbestyrelsen, den øverste myndighed, udstikker rammerne, og så er der et samarbejde. Han har sagt, synes jeg jo altid har været symboliseret ved den her gang, man går igennem fra, går fra administrationen og ind til det politiske, og går fra det politiske og tilbage til administrationsbygningen. Det synes jeg, han på enormt fin vis og enkelt vis har fået beskrevet, det samspil, der er mellem et politisk system og en administration. Så det er i hvert fald den refleksion, jeg altid har fået, når jeg er kommet ind på det her sted. Og her har vi jo, her nu går vi ind i selve kommunalbestyrelsessalen, som jeg synes er altså nærmest et værk for sig selv, ikke? Jeg omtalte tidligere, at de møbler, der står her, det er også tegnet af Arne Jacobsen. Og der er nogle meget sjove detaljer, hvis jeg må vise jer det. Altså, hvor han har både lavet, så man har en lille skuffe i bordet, og så på det tidspunkt tror jeg, det var meget normalt at ryge, så der har han altså også gjort klar til, at det kan lade sig gøre. Det er jo en del af det møblement, han så har lavet. Det bruger vi ikke i dag, men da jeg kom i kommunalbestyrelsesalen tilbage i 94, der var det altså, der blev rådet til det, der hed de lukkede møder. Så der gik cigarkassen rundt, og der måtte man ryge, og så brugte man det der askebær. Og så når borgerne kom ind, og det blev åbent møde, så holdt vi op, eller så holdt dem, der røg, op med at ryge. Så på den måde har han jo i hvert fald på det tidspunkt lavet noget, som var meget brugbart for kommunalbestyrelsen. En anden ting. Fritz, du havde sådan en spændende refleksion i går omkring de store glaspartier. Altså, jeg køber fuldstændig din historie om det her med administrationen over for det politiske. Men du havde også en rigtig spændende refleksion omkring de her store glaspartier. Ja. Altså det, som altid har slået mig, når jeg har gået ind her og sidder, det har jeg jo gjort i nu efterhånden 27 år, så har gardinerne trukket fra, når vi har kommunalbestyrelsesmøde. De der 121 reflektorlamper heroppe er tændt, så det er sådan en hel ildkugle i hjertet af Rødovre, som er lyst op. Og på en eller anden måde har jeg altid haft den der oplevelse af, at borgerne, når de gik forbi, og vi var i gang med arbejdet herinde, kiggede ind til os. Nogle gange har de også vinket til os. Og jeg synes, den der transparens, som de vinduer og det her setup egentlig gør, det gør, at jeg føler, at jeg er meget tættere på borgerne. Og jeg bliver også mindet om, at det er et ansvar, vi har påtaget os. Og vi sidder her ikke for vores egen skyld. Vi sidder her simpelthen for at varetage borgernes interesser. Og det bliver jeg simpelthen mindet om, fordi lige på den anden side, der kan jeg se hele livet er rødt over. Det er ikke gemt af vejen i et kontor. Nej, de glaspartier, de er åbne. Der er plads, der er lys ind. Vi kan kigge ind til hinanden. Og borgerne, de oplever jeg, når vi sidder her, der er mørkt. Så bliver de draget af hele den der oplyste kugle, der ligger midt på græsplænen. Og det synes jeg er så fantastisk, at han også på den måde har fået på en enkel måde vist, at her har vi altså samspillet med borgerne. Her har vi transparensen til,
til et samfund, hvor man varetager nogle andres interesser, men det er vigtigt, at der er åbenhed og der er transparens. Så det synes jeg har været, det er i hvert fald den refleksion, jeg altid har fået, når jeg er kommet ind i salen her. Og nu står ud. Maja, som jo så utrolig godt holder kameraet for os i dag. Ja. Nu har hun simpelthen sat dig i centrum af der, hvor vi startede, nemlig Preben Hornungs maleri. Ja, på bagtæppet her, ja. Det er rigtigt. Det er jo, altså der hører jo også nogle rigtig, rigtig spændende historier til. Og en af de ting, som der er med det her maleri, det er, at Arne Jacobsen ville gerne være en stor del af det. Altså, han ville have medbestemmelse på det. Og historien fortæller faktisk, at han selv var med til at finansiere noget af det. Dels fordi økonomien måske ikke helt var til det i budgettet, men også fordi han ville være med til at præge det. Fordi han det var også noget, det I var inde på i Aarhus, at det blev måske ikke helt som det, han havde ønsket sig. Så da belært af den erfaring, tror vi, det er i hvert fald det, historien siger, så vil han være med til at påvirke, hvordan det kom til at se ud. Og det har han været med til selv at finansiere, og det er jo, som du også var inde på, lavet af Preben Hornung, som er afbildet. Det er simpelthen afbildet her. Så. Og Britt, ved du, jeg har sådan et sjovt fotografi af Arne Jacobsen og Preben Hornung, der sidder. Jeg skal lige prøve at vise det til jer alle sammen her. Hvor de faktisk sidder foran maleriet og kigger på det og snakker sammen sådan efter vel overstået arbejde. Og der kan man også se, at det er syverstolen, som på det tidspunkt er inde i jeres byrådssal. Så det har været, så det sagde du også til mig i går, det var det, der var oprindeligt. Det, man det havde var det oprindeligt. Ja, det var det. Og det var den serie, han havde peget på til Rådhuset. Det er helt rigtigt. Jeg kunne godt tænke mig at fortælle en anden ting, fordi i forbindelse med, nu har jeg fortalt det her med, at vi havde regentparret på besøg i 2001 til vores 100-års jubilæum. Der var, som sagt, var en af de ting, som dronningen gerne ville se, det var det her maleri, og det var også trappen. Maleriet her, der kan jeg huske, at du var jo selv med til det dengang, der kan jeg huske, at det var hun faktisk meget, meget optaget af. Og det er jo klart, fordi hun jo selv er kunstner og maler, så det var rigtig fantastisk at opleve den begejstring, at hun havde for at studere det nærmere. Ja, og det er to hovedværker, der simpelthen er i Rødovre Centrum. Ja, og som jeg også sagde tidligere, der kan være alt muligt grund til at tage en tur til Rødovre. Ja. Blandt andet for at se altså, så utrolig meget, og det er faktisk, jeg har faktisk nogle flere billeder fra nogle af de bebyggelser, som Arne Jacobsen lavede, fordi han lavede jo ikke kun Karlsruhe, han lavede jo også, nu skal jeg se, om jeg kan finde de rigtige billeder, han lavede Nyagerskolen. Nyagerskolen, ja, det er rigtigt. Jeg har lige et par billeder, kan du, du kender jo også historien om det. Jeg kan lige prøve at vise et par billeder af Nyagerskolen. Kan du huske, hvilket årstal den blev bygget? Nej, det kan jeg ikke på stående fod, men det har været i samme ombæring. Den første bebyggelse, jeg kan sige, han lavede herude, det var i 51, og det var i Slovenien, så den er kommet efter der. Jamen, jeg kan fortælle, det er i 65, fordi jeg står jo i udstillingen, jeg står lige ved modellen, den kan jeg også lige prøve at vise jer engang. Og så sagde du nemlig også, jeg lige prøve at vise den store model, der vi har her, Nyvangsskolen. Ja. Det er nye af skole, ja, det kan jeg godt se. Nye af skole hedder, undskyld, lige sådan der. Ja, det er rigtigt. Og der har han jo arbejdet lidt videre med det her med at have små haver, eller små afsnit, hvor skoleeleverne både kan være sammen, men også hver for sig, som han jo er kendt for. Ja, og det er rigtigt, ja. Og det andet, du så nævnte, det var... Ja, og så tænker du så... Nemlig, og det har jeg også et par billeder fra, faktisk. Ja. Og det er faktisk det, der er spændende ved lige præcis den bebyggelse. Altså det er den første, han har lavet Rødovre i 51, og det er også DRB. Og jeg ved ikke, om man kan se det, men der skulle være nogle ret karakteristiske høje skorstene på de her bygninger. Det er den røde del af Istovinge, og der er også en gul del af den, hvor skorstenene er meget, meget høje. Du kan se noget af det der, ja. Og så, jeg ved ikke, om du har nogle billeder. Jeg kan lige prøve at se, om jeg har nogle flere. Jeg tog nemlig nogle stykker, fordi jeg synes alligevel, det er lidt sjovere at få nogle billeder på, når man taler om noget. Ja, selvfølgelig. Jeg har en af de gule her. Prøv at se. Ja. Er det ikke en af dem? Skal jeg se en gang? Ja, lige præcis. Og der kan man godt se skorstenene, der er
der er pænt høje deropad. Og hvis du havde den, du kan jeg godt se, hvis du havde den på den anden side, så kunne man se det endnu højere. Men det noget af det, som den bebyggelse er kendt for, det er blandt andet de høje karakteristiske skorstene, som han har lavet for Bistrup Enge. Er det stadig en boligforening, som man kan leje sig ind i? Ja, det er det. Det er fantastiske skønne rækkehuse, og folk, der bor der, er enormt glade for at bo der. Jeg har faktisk også selv boet der en gang, så det er virkelig et dejligt sted. Min mand er født dernede, så ja, skønt, skønt sted. Så Britt, vi er ved at slutte af, og er simpelthen så taknemmelig for, at du vil vise os rundt i rådhuset. Ja, selvfølgelig. Og det lyder som om, at du er born and bred i du er simpelthen er man rødovrianer, når man bor i Rødovre, eller? Jeg tror hvad bare, hedder vi det, kalder når man det. Er fra Rødovre? Jeg tror bare, vi kalder det Rødovre-borger. Så er det i Rødovre? Ja. ja, det er rigtigt. Der er en, der spørger, hvor maleriet står. Jeg tænker, det er Hornung-maleriet, der bliver spurgt ind til. Altså, ja. Og jeg kan sige, her i vores udstilling, der har vi jo så skitsen, og hos dig? Ja, der står den på. Altså, hvis man forestiller sig, da vi kom ind af administrationsbygningen, af hoveddøren, så når man kommer ned til rådhussalen, så står den sådan set lige inden for døren, og når man kigger over på mod Rødovre Centrum og over på Glaspartiet, så er det faktisk lige direkte, man kan stå udenfor og kigge på maleriet, faktisk uden for rådhussalen eller byrådssalen. Så. Og så har vi nogle skarpe folk, som kommer med super fun fact. Det er jo altså en kæmpe crowdsourcing at lave de her programmer. Facadebeklædningen til Aarhus Rådhus er også norsk marmor, så vidt jeg er orienteret. Ja. Den samme, som Arne Jacobsen anvendte på gulvet i Rødovre Rådhus, og facaden på Rudersdal Rådhus. Ja, det er jo fantastisk. Ja. Fantastisk. Det er jo virkelig fedt. Og der er en, der foreslår, det marmor fra Fauske i Norge. Det ved jeg simpelthen ikke. Ved du det, Britt? Nej, det ved jeg. Jeg ved bare, det er fra Norge. Det, jeg ved, det er, at endebeklædningen på vores rådhus, det skulle hedde Solbøk, og også være fra Norge. Og noget, man ikke, kan bruge mere. Men dengang var det ret almindeligt. Men det er altså det er den marmor, der er på vores, eller den sten, der er på vores endevæg på rådhuset. Den er sådan lidt mørkere i det. Mm. Men jeg ved ikke præcis, hvor den her er fra. Andet end det er fra Norge. Ja. Jamen altså, du er så en rødovreborger, som vi så kalder det. Ja, ja. Med det hele. Ja, ja. Og boet i Arne Jacobsens forskellige bebyggelser. Det er også lidt sjovt at høre. Ja, det har jeg faktisk været privilegeret at gøre. Ja, det er det. Men igen, altså, Arne Jacobsen har sat så stort et præg på Rødovre, inspireret til så mange ting. Og jo faktisk også vores byinventar. Altså, vi har designmanualer og andet, hvor den der lige streg, både vores skilte og i vores lygtepæle og master og så videre, der har vi sådan set, vil jeg sige, været inspireret af den der lige streg. Så jeg synes faktisk, at han har i den grad sat sit præg på Rødovre. Han er en del af vores historie, og man kan ikke sige Rødovre, uden man siger Arne Jacobsen, eller uden man siger Heop, som vi har været inde på også. Så det er en vigtig del af vores historie. Det er det. Og vi har simpelthen Birgit, hun siger, man er rødovreaner. Men jeg kan næsten... Så det kan man komme med bud på. Vi siger altså Rødovre på, men det er selvfølgelig, det er nok bare, fordi det er mere mundret at sige sådan, ikke? Men ved I hvad? Jeg vil sige tusind tak til dig, Britt. Det har været super spændende. Og til alle jer, der er med herude, det er dejligt at få noget feedback. Det sender jeg videre til dem, som har lavet en Trapholt Zoomer ind. Så hvis I har lyst til at sige hej til Britt, eller sige tak for i dag, eller have nogle kommentarer til forbedringer, eller så noget, I synes var godt, så er det altid os. Vi kommer igen her i næste uge. Vi har ikke lige helt fået lanceret, hvem der kommer på, men vi håber, at vi er i gang igen på næste onsdag. Det er jo der, vi plejer at sende Trapholt Zoomer ind. I dag skulle vi lige tilpasse ind i en meget, meget travlt borgmesterkalender. Så det blev tirsdag, og ja, det er super duper tak til dig, Britt, og tusind tak til dig, Maja, der førte kameraet så flot, og Dorte, der fik arrangeret det hele. Det er bare om at få vandreskoene på og komme en tur omkring Rødovre, hvis man skal opleve det selv, eller komme på Trapholt. Vi har fået forlænget vores udstilling til og med uge 32, så sommerferien den går til Trekantområdet, hvis man skal langvejs fra, eller så kan man bare smutte forbi. Vi håber jo på snart at få mulighed for at åbne. Men smid endelig en hilsen til Britt, så sender jeg det videre, og tak til alle jer, der var med. Og
ja, vi har været 170 mennesker med i dag. Det er jo, det har jo ikke kunnet sig gøre, hvis ikke vi var gået virtuelt. Så tak til alle. Jeg lukker ned for mig selv og for Britt, men chatten, den lader vi stå åben. Og så have en fortsat rigtig, rigtig god dag. Hej.